Hej og velkommen til Fotomalia. I dag skal vi lege lidt med at lære at puste ild. Og det gør vi ved at bruge to billeder, som vi skal klippe sammen. Og jeg hopper lige over i Bridge her, så skal vi lige se, om vi kan finde et par billeder. Det første, vi skal bruge, det er et billede af mig. Jeg skal nok lægge det ud på bloggen, så I kan bruge det her. Eller så kan I jo tage et billede af jer selv, hvor I står og ser lidt mærkeligt ud, som om I puster ild. Det åbner vi op over i Photoshop. Og så skal vi selvfølgelig også have lidt ild at lege med her. Og Brian har taget en masse billeder. Og ja, det er jo bare at vælge et. Vi kan stoppe den her. Det første vi så skal have gjort, det er selvfølgelig at have fritlagt det her ild, så vi kan bruge det over i vores andet billede. Så vi skal lige have fat i vores channels. Hvis I gør det her panel frem, så kan I lige gå op og sige window, og så kan I sige channels. Så hopper vi herover. Så skal vi ind og lave en alfa-kanal, så vi kan få vores ild fritlagt. Og det vi kigger efter, det er en, hvor der er mest tegning i ilden. Og her, der synes jeg, at det hele det brænder lidt ud. Det bliver bare en hvid klat. Og i den blå kanal, der er det bare lidt for lidt. Så lad os prøve den grønne her en gang. Vi trækker den ned på det her ikon, så vi laver en ny alfa-kanal. Så kan I se, hvis jeg lige zoomer lidt den her, at der er kommet noget af selve den her spraydåse, som laver ilden med, den gider vi selvfølgelig ikke at have med over. Så vi laver lige en hurtig markering med vores lasso tool, som vi vælger herover eller trykker på L. Og så markerer vi sådan set bare det, vi gerne vil have fritlagt. Så har jeg en markering her, som jeg lige skal have inverteret, fordi det er ude på den anden side af markeringen, jeg vil have gjort sort. Så jeg trykker Shift, Ctrl og I, og så trykker jeg Alt og Backspace. Og så bliver alt fyldt med sort på nær min ild her. Jeg siger lige Ctrl D for at deselecte det. Så kan jeg lige dobbeltklikke herovre på mit lag en gang og kalde det for ild. Så går jeg tilbage til mit RGB mode over på min lag. Og så kan jeg gå her og sige Select, Load Selection. Og her der er så mulighed for at vælge ild nu. Så det klikker jeg OK til. Så siger jeg Ctrl C for at kopiere. Så klikker jeg herover, så kommer jeg over til mit andet billede her, og siger Ctrl V for at paste ilden ind. Og I kan se, at ilden har fået sådan en lidt sjov farve her. Jeg synes, den mangler lidt orange. Så man kan lige sige Ctrl J for at kopiere laget et par gange. Vi laver to kopier her. Jeg siger Ctrl J to gange, og så siger vi Ctrl E to gange, for ligesom at samle det til et lag igen. Så tager jeg mit Move Tool herop, og så kan jeg ligesom placere det her ild, hvor jeg gerne vil have, det skal være i billedet. Og jeg synes, det ser fint ud her. Sådan. Der er lige en ting, der driller mig lidt. Jeg vil gerne have, at jeg puster det ud mod højre i stedet for. Så jeg skal lige have låst mit baggrundslag op. Det gør jeg ved at holde alt nede på mit keyboard og så lige dobbeltklik her på baggrund. Sådan. Så holder jeg lige Shift nede og klikker på mit lag 1. Så siger jeg lige Ctrl T. Højreklikker herinde, og så siger jeg lige flip horizontalt. Så puster jeg ligesom ilden ud den her vej i stedet for. Jeg vil gerne stå nogenlunde her i billedet. Så skal jeg selvfølgelig lige have fyldt mit baggrundslag med sort. Så jeg laver lige et nyt lag ned under lag 0 ved at holde Ctrl ned og trykke på nyt lag-ikonet. Og så får jeg et nyt lag under ned. Så kan I se mit forgrundsfarve sort, så jeg kan holde alt ned og backspace. Og så fylder jeg det med sort. Så kan jeg ligesom samle de her to lag ved at trykke Ctrl E, altså merger nedad. Sådan. Det jeg synes, der ser lidt sjovt ud her, det er, at jeg er måske meget lys i forhold til de varme farver, jeg står og puster ud her. Så jeg laver lige et nyt adjustment lag. Vi tager sådan et fotofilter adjustment lag her. Så skruer vi godt op for varmen, og jeg har bare taget det warming filter, som vælger som det første er. Så går jeg lige ud og ændrer mit blend mode til linear burn. Så skal jeg lige kan finde den. Den var der. Sådan. Og så skruer jeg lige min opacity lidt ned. Så blev jeg lige lidt varmere at se på. Jeg laver lige et nyt adjustment lag igen, trykker her, og så vælger jeg lige Curves. Og
og det er blend mode. Jeg gør egentlig ikke noget ved selve justeringerne her. Det kan jeg bare lukke igen. Men jeg går lige op og ændrer mit blend mode til difference. Så kan I se, at jeg forsvandt helt. Og det er fordi min maske, den viser alt her. Så jeg ser lige kontrol i for at invertere min maske. Så kan I se, at min maske blev sort, og så kommer jeg så frem igen her. Så skal jeg lige have mit brush tool. Og det får jeg ved at trykke på B på mit keyboard. Og så skal jeg lige have nogenlunde stor brush her. Så skal jeg male med hvid. Så kan jeg ligesom male rundt i kanten her. Så jeg ligesom fader lidt ud. Jeg vil gerne have, at det kun er der, hvor jeg ligesom puster ild hen, og det der bliver lyst op. Sådan der. Og så laver jeg lige en samlet kopi af hele billedet. Det gør jeg ved at holde Shift, Ctrl, Alt og E nede. Så kan I se, at den ligesom samler en kopi heroppe af alle de lag her. Så skal jeg op i mit filtergalleri her. Det vælger jeg her, Filter, og så Filter Gallery. Og så skal vi ned og fat i den her, der hedder Stylize. Den gemmer sig hernede. Stylize, og så Glowing Edges. Og hvis jeg lige zoomer lidt ud her, så kan I se, at den laver faktisk sådan en super cool effekt her. Det jeg er interesseret i lige her, det er, at jeg får sådan en glødende kant rundt i mit ansigt. Og det kan man egentlig justere her. Hvor meget man vil have, det skal gløde, og så videre, og så videre. Det klikker vi lige OK til. Og så får vi et ret syret billede. Man kan selvfølgelig bare stoppe her, hvis det var den effekt, man gik efter. Men jeg vil egentlig godt bare lige gå op og ændre mit blend mode til screen. Og så kan I se, at jeg ligesom har fået sådan en glødende kant her, men det er selvfølgelig også inde på mit øre, det er jeg ikke interesseret i. Så jeg holder lige alt nede på mit keyboard, mens jeg laver en ny maske, og så skjuler jeg hele den effekt her, jeg lige har lavet. Så tager jeg lige en lidt mindre brush. Og så maler jeg med hvid, for jeg vil gerne vise effekten, der hvor jeg nu maler engang. I kan se, det er ligesom om, at gløden kommer sådan uden på min næse. Så jeg tager lige mit move tool en gang, og så skubber jeg det lige lidt ind, så det er inde på min hud, at jeg bliver lyst op. Tager mit brush tool igen, og maler lige så stille rundt i kanten her, ned på mine læber. Og hvis jeg kommer til at male for meget ind, så kan jeg bare skifte mellem sort og hvid, ved at trykke på X på mit keyboard. Så kan jeg ligesom justere til, hvor meget jeg gerne vil have, at jeg skal gløde i kanten her. Sådan der. Og ja, så vil jeg måske lave en samlet kopi igen, ligesom før, Shift, Ctrl, Alt, E. Så vil jeg lige gå op og sige Filter, Sharpen, Smart Sharpen. Så vil jeg sætte den til Lens Blur her. Og nu skal jeg lige se, om det var lidt for meget. Det var måske lige voldsomt nok. De her tal, der kommer til at stå her, de afhænger også alt efter, hvad for et billede I sidder og leger med. Så det skal I også selv lige justere til. Men giv lidt sharpen, så billedet kommer til at se lidt fedt ud, for lidt flere detaljer. Sådan der. Og så kan man til sidst her, hvis det er, man har lyst til det, lige lave et nyt lag. Gå op og sige Edit og Fill. Så vælger jeg 50% grå. Så kan man lige gå op og sige Filter, Noise, Add Noise. Sørg for, at den er på monochromatic uniform, og så kan man så styre sit amount her. Det er jo også alt efter smag og behag. Klik OK til det, og så ændre sit blend mode til overlay. Så skrue en lille smule ned for det her. Og så kan I se, at der kommer sådan nogle små filmkorn-agtige ting i både ild og hud her. Jeg synes, det kan godt se rigtig cool ud. Men I kan se, rimelig hurtigt har vi faktisk lavet et billede, som er ret sjovt, hvor man puster ild, så det kan I jo lege lidt med, hvis det er noget, I har lyst til, selvfølgelig. Og så ses vi i en anden tutorial. Hej!